Programmet præsenteres af Oddset. Glenn, det bliver tæt point i dag, men overordnet set, så er det vel noget af det bedste, vi har spillet i den her sæson. Ja, altså vi leverer en indsats i dag, som vi kan være bekendt over 90 minutter. Vi holder os til den plan, vi har lagt. Spillerne accepterer, hvis ikke man har en god dag, at man skal arbejde i holdets tjeneste. Og på den måde kommer vi til at se mere solid ud, og jeg synes, vi leverer en velgennemført præstation taktisk, og ikke mindst ude på banen også fysisk. Og det er jo grobunden for, at vi kan præstere stabilt, men det er også vigtigt at sige, at vi kan kun være skuffet. Sådan en kamp som i dag, den skal vi vinde. Og så skal vi håbe på, at vi kan finde den her form for præstation rigtig mange gange i streg, fordi så begynder det at se fornuftigt ud, men der er vi langt fra endnu. Bachmann, det bliver til et uafgjort resultat. Er det ikke et resultat, vi kan være tilfreds med? Nej. Jeg synes, vi er det klart bedre holdet i dag. Og vi kan ha 2-3-0 i halvtid, så det føles som en forlust nesten, at vi ikke får 3 poeng med oss i dag. Vi spillede med en ny konstellation inde på midtbanen med Dabber og Elmer. Hvordan synes du, de slapp fra det? De gjorde det godt, ligesom resten af holdet. Jeg synes, vi lykkedes med vores forskellige presstrategier. Vi lavede lidt om på formationen undervejs i kampen, og det gjorde, at vi havde kampen egentlig i kontrol de fleste af kampens minutter. Og bortset fra Johan Dahlin, som kom i vejen for meget, så var det tæt på at være en rigtig god kamp for vores vedkommende. Men vi måtte nøjes desværre, og det er jo derfor, at skuffelsen er størst. Som du selv siger, så kommer vi frem til rigtig, rigtig mange chancer. Hvordan var det, du så kampen helt ned for din position og ned i det bæreste? Nej, jeg synes, vi havde fuldstændig styr på det der nedefra. Vores pressspil var fantastisk frem i banen, så vi spiller en rigtig god kamp, men man er skuffet her nu, når man ikke har 3 point. Når jeg hører, du er skuffet nu her bagefter, så spiller vi mod et stærkt FC Midtjylland-hold og dominerer i stor del af kampen. Er det ikke noget, vi trods alt godt kan være tilfreds med? Jo, selvfølgelig er det det. Når vi ser tilbage på kampen her i morgen, så kommer vi at være tilfreds med præstationen. Men vi er 12 som vil vinde kamper. Og, ja, præstationen var god, men vi vil have vores 3 point. Så vi får tage det mod FCK på lørdag stedet. I den seneste kamp i Silkeborg var du specielt ikke tilfreds med præstationen i anden halvleg. Hvordan synes du, spillerne leverede i dag? Ja, men de leverede godt, og nu spurgte du lige før til midtbanen, og dem, der spiller, det er dem, der præsterer bedst, og så vil det være. Vi har konkurrence specielt på den midtbane, og nu er det op til de næste at levere op til den præstation, de viste i dag, for der har vi en stor konkurrence, og det er hele holdet, der falder igennem, når vi falder igennem, og det er hele holdet, der vinder, når vi gør det godt. Og det er den forståelse, som vi forsøger at arbejde med, men som vi langt fra er nået mål med endnu. I dag spillede vi en rigtig god kamp. Hvad er det, du hæfter dig specielt ved i dag? Vi spiller ikke en dårlig kamp i Silkeborg. Vi kom sammen her i dag og virkelig som hold og vise, at vi skal være med og fighte om top 6. Vi skal ikke være der nede, utan vi ved, at når vi spiller godt, så er det vi som hold, ikke som individer, utan det er vi som hold, som skal gøre. Programmet blev præsenteret af Oddset.